Ah, undskyld, Ben. Ben, ja. Hvem skal vi bande, Lukas? Det ved jeg ikke. Jeg gider kraftigt ikke spørge om noget, hold din kæft! Hvad nu? Jeg går med. Så er du med? Nej. Jeg tror, jeg vil lade lidt rundt i junglen. Så kan, køre din, så kan jeg køre din Rebel Support, Rebel Support til alle minions. Hvad skal vi bande, Lukas? Jeg vil gerne have en bange Jacko. Jeg vil godt have bandet Hækker ham. Du bare skal lidt lol-chat i stedet på et stykke. Sæt! Sidst, mand! Arko. Kan jeg åbenbart ikke lide Jacko? Kan han ikke? Ved jeg ikke. Han skal bandet Jacko, så han må kunne lide ham. Jeg synes, han er awesome nok. Hvilken lane tager du? Det ved jeg ikke. I hvert fald ikke. Kaffe. Fuck katter. Fuck Timo. Nej, Panten er der. Hvis den er top, så er det ikke galt. Tryk på, at den er top, man. Er han bot? Kan Allen finde ud af det snart? Vil han ikke være top? Nu er han top, altså. Jeg er pisse på. Og Krakas er ikke bandet herinde, og Shijuani og... I don't know it. Wow. Jeg har pækket hende. Mitch, skal man så spille sin legendary i SU, når man stocks til SU, eller? Skal lige en guitar, nu er jeg ikke... Skal jeg vise dig, hvordan man spiller Yasuo, så viser du mig, hvordan man spiller Shivani. Shivani? Jeg kan kraften ikke finde at spille Shivani, eller hun er ikke så svær, men stadig ikke, altså. Nå, spiller jeg alt bare. Skal lige vise dig pro ulti, som du slet ikke rammer noget som helst. Hvorfor Jan er mod Zed? Det vil jeg faktisk rigtig gerne prøve. Og så er bandet Zed! Nej, jeg har lige godt. Okay, lad os lige... Hvem fanden kan vi så spille? Ja! Han er bare så irriterende mod... Death is like the wind. Always by my side. Skal vi lige tage barrier? Spil et eller andet, man. Hvad laver du? Spil et eller andet. Han lyder lidt nervøs, så tror jeg. Han siger sådan, jamen jeg vil gerne være du. Jeg vil gerne være at se. Jeg vil bare spille et eller andet. Kører Sylvana fuld AP. Sylvani, ej jeg gør det. Sylvani. Jeg ved ikke hvad det er, jeg gider køre på. Jeg tager da pisse om, at nu er mit grafikkort. Jeg skal bare være tanke. Det er godt til, nu gør jeg det. Nej. Men jeg gør senere. Grafikkort, du vil jo åbenbart gerne have til, så jeg gider ikke på grund med andet. Hvorfor kører han ikke rundt til mig i top? På Nasus, det kunne være så fucking griner. Rød smajt på Nasus top. Det kunne være fucking sjovt at prøve. Hvad, Lukas? Jeg er altså, tager han ikke en skid skade for at se en. Oh my god, så nu er du gerne med op til min grafikkort. Ja, nu gjorde han det. Han kunne bare godt høre dig. Ja, ja. Rød smite top, det er fucking grineren. Kom om lige om lidt. Jeg skal pisse. Ja, min grafikkort er gerne med at opdatere, det bliver lidt tændt, hvis den fucker op et eller andet. Jamen, jeg skal pisse. Må du stoppe med at feed.
game. What? Jeg kommer mere med. Og så har han fancy pants i næses. Det er okay, så jeg kommer mere med, du skal pisse. Jeg er lidt bange for, at vi kunne få vel eller andet. Ja. Så vi tager den anden tid. Det er lige sgu normalt. Platinum standard. Whoop! Det er GGVP, mand. Vi har dobbelt smite. Nej, jeg siger sgu til smite. Hold din kæft. Hvad nu? Fucking fedt, at have mega mange smite, så bare rundt og smite alt. Jeg har ikke smite op, men så er der en eller anden, der smite op. Det her, så skal lige sidde rundt. What? What? Har de op, har de op til lol? Det er vildt en sådan fan. Ej. Er det grafikkort færdig med at opdatere? Den fælder den ting, det er fint nok. På kartiner så. Hvad? Den kan vi godt fælde op den ting, fordi at, jeg prøvede at stoppe den også. Så det var ikke derfor, den fælder. Det er skin til Nasus. Ja, fancy pansy. Fancy pansy. Så skal Nasus altså bare tage dem der, til at starte med, så får han level 2, han er smite nu. Så skal han easy tabbe. Hvad? Så skal han easy tabbe. Ja. Yeah. Du starter vel med blå så? Ja, hvis han bare gider, hvis han tager dem der sådan level 2 point så. Okay, hvad er det på det her? Den er den snor rundt, den. Cool, de jump, det dør ved at din, den der snor. Det snor rundt ting. Jeg ved ikke, om jeg skal klare den. Han kan godt solo, han er smite. Du kan godt solo, du er smite. Folk tager det normalt uden smite. Han er smite, så han burde easy kunne tage. Han skal bare tilbage og købe bagefter. Oh, han er også startet med smite. Eller han har startet med smite item. Så får han is dead. Han får også mere guld så. Jamen han skulle ikke have startet med smite item. Shhh, jeg skal ikke fortælle ham. Han bare hjemme selv, og den jo mister alt guldet. Næh. Fint nok, han skal alligevel bare have smite item. Han skal bare have kørt den der, hvad hedder det der shield. Det var det jeg gjorde med Sylvana top lane. Kører bare det der shit, der skiger tilbage. Ja. Han skal bare smite den store. Ja, lige snart den kommer i live. Ja, stor at se. Oh shit. Okay, jeg kan ikke lide det her. Jeg synes dårligt, at jeg skulle spille. Turen er ikke så stærk, man. Han skulle i hvert fald godt kunne tage den, i hvert fald uden nogle problemer. Han skal bare tilbage og købe. Jeg vil gerne lige to til at få kursen på min tornadoes. Ravage. Men så kan han teleporte op til top igen. Han er sikkert til at være sygt god. Så jeg burde have en chance, nu er jeg sygt dårlig SU. Jeg spiller fløjt her. Jeg tror ikke hun er den bedste. Ses Lukas. Stank du ham.
kan ikke gået igennem det længe. Prøv sådan, i sin han er også en bitch. For at følge det, Lysander. Tror han er her, bitch. Oh my god. Hvad helvede maxer man på den først, Lukas? Dolby, tror jeg. Fuck. Hvor spørger du det? Hvis du går, ved du, hvor maxer på den? Nej. Seriøst? Jana, hun er lidt bagud. Jeg tager lidt mere på hun her. Oh, lag. What the fuck, min FPS stød bare, what the fuck. Er det min grafikkort eller hvad? Okay. Sygt lag der. Jeg har ikke noget flash, Lukas. Det er meget, jeg har ikke brug for flash ind. Jeg skal bare lade mig fuck op her. Så er jeg så penta her. Jeg er ikke noget at spille med smite, tror jeg. Han tog det sikkert også for sjov, nu du ser det. Yeah. Wow, psycho plays. Du sit med place your reg ind. Måske også lidt try hard det der, for min stil. Never could stay in one place. Er det top eller hvad? Taber han top lidt? Han er død. Han har to døde. Fuck. Du døde du også eller hvad? Mm-hmm. Panseren er altså også pænt stærk på grund af hans passiv. 1 million. Er det sådan at man stav til million? Jeg ved ikke, jeg kan ikke stav til 1 million nemlig. Han er også bare 3 levels bagud nu. Det hopperi her, mand. Det skal være så stærkt. Okay, han døde ikke, Nice. Kommer.
Jeg har ikke noget op. Har du ikke den knap? Jeg bliver knightet, man. Så. Får du den? Nice. Det føles også selvfølgelig sind, men jeg havde ikke noget... Jeg havde ikke mit... Så er det, jeg prøver. Jeg havde ikke nok op. Godt nok. Jeg havde ikke nok op, og jeg havde ikke sku. Du skulle bare have fyret ultipump, da du kunne. Det kunne jeg ikke. Jeg havde ikke nogen mulighed for at fyre ultipump. Eller jo, det havde jeg faktisk. Havde det ikke? Okay, have make-up? Ja, sorry. Mit var ikke mit. Det er min fejl. Mit misplay. Jeg havde ikke nogen sko der. Jeg havde BF's øjelse på sko. For at kunne blive med keep up med Rihanna i starten. Hun er meget defensive siden Cookies, synes jeg. Never could stay in one place. Han skal bare slappe af herfra. Jeg tror han spiller mod en... Pænt try her der, top lane. Fryser, jeg tror han fryser top lane. For helvede. Ja. Hun kan jo ikke finde noget at counter mit E. Oh fuck! What? Sejuani, Sejuani! Fuck, men jeg spiller fucking godt det game her i forhold til hvad jeg plejer. What the fuck? Det giver ikke nogen mening i mit hoved. Det er hans blå, han er fucking blå. Wow, jeg har aldrig spillet så godt i SU. Sådan det ikke er specielt godt, men... Det er Brian Ullner, hun er ikke den bedste. Bare at han går rundt her og tager penge. Og stå vinterne tårer. Sådan cirka 10 mennesker top. 10 mennesker? Er Rihanna også deroppe? Nej, det er slet ikke, ven. Jeg har lige øje, så... Jeg skrev nemlig. Det er okay, altså. Skal de knap have en bitch den toppen længe, eller hvad? Håber. Og så stunner han mig, kan du ikke knakke ham op? Knakke ham op, knakke ham op! Er du på killing spree? Wow. Du må ikke spørge mig, hvordan. Jeg kommer. Jeg har ingen anelse om hvorfor den ikke udsætter. Jeg følte ikke for den, tror jeg. Lad mig få den, mand! Hjælp, han skal udsætte ikke på ulti. Du føler sidst ikke for ulti? Jeg kan ikke se hvorfor man skulle bange for ulti der. Jeg har ikke rigtig noget at gøre. Hun er bare åben as fuck. Ej, hvor synd, jeg kan ulti eller ikke knight.
må han altså lige spille lidt defensiv. Ja, han har købt armor nu. Han skal bare aldrig nu sælge sine items, selvfølgelig det han gjorde. Det er derfor, nu er han mere fucked, han er mere bagud nu, han solgte, han mistede nok 300 guld. Der er ikke noget med. SS. What? Stor mand! Jeg kan lige have en ulti der, så... Eller han har stadig ulti. Skal bare lige klemme ind, så kommer man til op. Hallo. Fuck, han skader meget, man. Er du da sygt, Mads? Man har aldrig et problem, man kan løse. Han var ikke ranked i sæsonen, så han må ikke spille så meget før. I 14 sekunder, så nakker vi hende der i det jorden. Der er water house, der kommer her. Nice play. Jeg spiller også lidt for aggressivt på min plads. Jeg brækker ham, jeg kan nu ikke bringe til sæsonen, så... Tror du selv på, lige siden han får den der, mand? Man skal med op i top, Lukas? Nej, jeg vil gerne tilbage købe. Prøv at se der, mand. Lukas, der freaker. Hvor? Det er, mand. Sorry. Hold ikke lige øje. Ah, Nasus TP. Ja, yeah, han er TP, ikke? TP er smite, han ikke? Altså også bare en klap jamme, ham der panser. Ja, men det er hans passive 100% crit chance, når de er under 35% HP. Ja, plus det der stun-lur. We got him! Han burde ikke gå tilbage, han burde bare gå på farm nu. Fordi han har passive. Men jeg har aldrig haft sådan en god game i SM. Vi skal bare vinde en der ting, synes jeg. Jeg tror vi taber 100% late game, det er jeg næsten sikker på.
What's up, bud, Lucas? What the fuck, den der bar, de gør? What? Kan du nok nogen op? What? Oh my god, han er da fucking irriterende, man. Bare, man. Fuck, han var nasty, man. Det er bare ved med det der pis, der. Lukas, kom med tør. Så glemmer vi panser. Det er alt for low. Men ja, hvis du nok har ham op, så kan jeg godt ud til jer, så kom med. Nej, jeg synes, så skal jeg bare lade, som om jeg ikke er. Det tror jeg, sådan gør fint nok, altså. Jeg er næsten ikke rigtig vildt. Er du? Ja, næsten. Jeg er ikke. Ikke. What the fuck? Jeg synes, du sagde, du var inden for rækkevidde. Jamen, det troede jeg også, det var, men det var det ikke. Vi er ikke så længe, det er glæde, altså. Ja, det er så sidst. Jeg sagde også, jeg var inden for rækkevidde, men det var jeg ikke, åbenbart. Nej, jeg kan også bare lade dig, der bliver med at se. Oh my god, du må lige bestå mig hjælp, mand. Nu vil jeg gerne tilbage. Hej, tober. 135. Sådan spawn går det. Åh, oh, han knipper lige sind. Han knipper lige sind. Nej. Dragen. Skal vi knippe panseren her? Den skal bare lade mig bange. Nu skal vi passe på igen, jeg går væk. Hvad så? Hvordan går? På Rihanna. Du skader bare ikke. Okay. Jeg er på vej, hvis det er. Jeg synes, de slår ihjel eller noget. Fuck, man, jeg er strong as shit. Oh, what the fuck, der ramte jeg bare. Random coup, man, ramte bare. Jeg har gerne E over væggen, eller hvad? Det skal jeg da bare lov til. Jeg har E. Lulu, hun skriver bare. Men jeg føler mig sygt stærk i det game her.
Jeg føler mig her svagt, mand. Hvem bakker taget min jungle, mand? Oh shit, jeg er død. God like. Hvem? Hvor? Med? Hvad for noget jungle? Min jungle. Den her, eller hvad? Ja. Det var mig, der tog den, fordi det er Kjell, hun vil dø, der så hoppede jeg ind. Sorry. Eller hun døde bare, sgu. Ja. Guldgris! Hopper væk her. Sikkert til sted. Sådan. Jeg laver nogle gode stunts, han bare der. Åh, hun wrecked! Nice, nice! Den flash der, ikke? Jeg så hende godt, man. Pissegod flash. Fuck. Fuck! Pissegod flash, du lavede der. Jeg fik da dodget et eller andet, mand. Ja, jeg bare ønsker, at du hopper op, eller dodget over væggen, flashet over væggen, og så har du dodget stadigvæk. Så har du måske overlevet. Så er din chance for her. Meget større. Nu skal du fucking dø til dem, vel? Bliver lidt mopset. Really? Jeg kommer, Lucas. Tak. Jeg er dødt til en. Vi kan godt, vi kan godt. Åh, pas lige på, pas lige på. Hun skader faktisk meget hende. Pisse fede. Føler os det, hvad forstår. Die. Baby, I like it. Du vil ikke give det til hende. Nej. Jeg skal forstå. Jeg skal i hvert fald ikke give det til mig, for jeg har ikke noget, som jeg så vundt til. Ikke hende, som der render rundt og tænker hele lortet. Nej, hun dør bare helt sindssygt. Hun er lidt. Sevilla, hun er low. Men Sevilla, hun gider ikke at lege med mig. Sevilla lige udsigt. Ja, det ved jeg sgu da godt, om du ser ikke, hvor low hun er. Dræbte du mig næsten da? Nej, aldrig. Kunne jeg ikke finde på, Lukas. Du skader så fucking meget. Jeg stiller mig lige her. Var der ikke water her, du sikker? Det ved jeg sgu ikke. Hvis der er, så finder vi vel uden. Er du klar? Ja. Det er bare rip det der, men det kan jeg godt sige, der var det. Hun blev bare kastet ned i jorden med hovedet først. Altid ude først. Nu er der i hvert fald vortet, Lukas. Ja, okay. Lukas, kom tilbage. Jeg har ulti igen. Har du? Jeg havde 30 sekunder til skulder. Nice. Ja. Okay, pænser. Uh-oh. Hvor jeg skadede mig. What the fuck? Kom her, mand. Fuck, jeg skadede mig, når jeg skyder lige på det. Fucking sindssygt. Ja. Yeah. Ikke lige nu. Please, ikke på det. Det er så sjovt, det gør mig. Jeg vil ikke have det ødelagt andet. Please. Ja, jeg håber, du linker det her som highlight. Men nu skal vi have highlight, der vil stå en hjælp, eller hvad? Ja, bare alle vores spil. Hvad ser jeg? Lukas, er du klar? Hahaha.
Hun kridtede med 6 hit. Skal jeg highlight kill, eller skal jeg highlight hele gamet, ved du hvad? Hele gamet? Hele det her game? Ja, for det vil jeg godt se på et tidspunkt. Det kan jeg sagtens. Spørg lige til før. Jeg vil godt se, hvordan det er, mand. Jeg lige... Har du set mit liv, mand? Jeg vil gerne tilbage. Jeg har fucking meget guld. Vi har det altid sjovt, Lukas. Jeg mangler 500 guld. Ja, det er spillet lavet for at have det sjovt. Det er glad for at spille seriøst. Nu prøver jeg. Hvem skal vi nakke? Jeg vil gerne have 500 guld. For en eller anden, der giver 500 guld. Har du set en monsterpig med meget liv, mand? Hvad sagde du? Monsterpig med meget liv. Ej! Hvad fuck sagde du? Monsterpig med meget liv, mand. Skal vi skrive 18 plus på vores livestream, eller på min livestream, synes jeg lige. Hvad? 18 plus, det synes jeg lige, skulle skrive. Hvad er det, du skal spørge? Don't die, my friend. Don't die. Kom så, Lukas. Jeg skal bare lige have ulti. Eller... Kylling eller mand? Mand. Bare nok en masse op. Jeg har ikke noget som helst. Ah! Wow, jeg døde af Bart. Jeg døde fucking af Bart. Jeg døde af Brat. Jeg mangler 200 guld. Wow, det, fuck, det var en syvult, jeg lavede der, hvis jeg havde været der, mand. Åh, okay. Gå lige, du bare går væk, nu dør Lulu. Peter, Lulu, Peter, Lulu. Åh, oh, kan du få en? Har du dårlig? Den Lulu der, hun er bare useless. LULU! Hun er død nu, fordi han er ku. Kom så. Slå ham! Oh. Wow, den bart der, man. I believe you can fly. Tag teleporten! I believe! Pussy! Ja, så regner man ikke var en pussy, så. Det var en pussy. Vi tog den ellers, der tager over. Vi sender eddermame af den nederen igen. Nu vil jeg gerne tilbage købe. Jeg har GA. Bare for at være mega irriterende. Så er der nogen med GA. Så skal jeg have en last wisp. Det er et flashlip, Arne. Tupper. Oh shit, ikke dig top lane, ikke dig! No. Sønd det der, de døde. Så skal du som push, at vi skal highlight hele det game her. Og så? Nak hende deroppe, nak hende deroppe. Jeg er ikke på front. Mand eller mus? Jeg kan ikke nå. Mand, er du frisk? Jeg er inde! Og så jeg fik ikke en eneste kill! What the fuck? Okay, jeg fik det ikke noget. Jeg kan lige, jeg ikke fik en eneste kill der. Hallo! Hvad nu? Kan du hjælpe? Hvad er der? Baron. Jeg fik ikke en af de tre kills, jeg gik ind på. Wow. Er der nogen, der har wards? Nej, jeg har ikke. Åbenbart ikke. Jeg lige, man bare kan stå her og blokke alt damage, men det er så OP, der. Er
Knip ham! Jeg har ulti. Eller jeg har Q. Jeg er nok op bedre. Tornado. Han er herinde. Bitch. Fuck, det er hans røde kommer op, mand. Kan jeg få den? Kan du, oh, kan du lave det fede nok op her? Åh, oh, lad os snakke panseren. Oh my god. Highlights, man, for the win. Hvis du skulle på, så kan jeg godt highlight helt gamet. Okay. Ja, det er det for syg game. Det er meget chill game, synes jeg. Ikke chill. Fedt game. Farveler! Det er så dumt det der, man. Det er bare... Puh, kom og dø. Hej, GTA 5. Nej. Vandt vi? Vi vandt hårdt og grumt. Nej, jeg har ikke GTA 5. Lige meget, jeg ikke lyst til at spille, om jeg havde det lege. Åh, jeg fik 12 under point. Fik jeg A+. Er det A+? Er det A+? Jeg fik 1300. Oh, wow, jeg fik det er A+ det der. Nej, det er S. Jeg fik en S. Åh, oh, la. Jeg fik den S først, du kunne få. Jeg fik også S. Fik du også S? Jeg fik S minus. Wow. Du fik S minus, jeg fik bare S. Skal lige huske at skifte scene her. Jeg kan ikke ramme knapperne, åbenbart. G, mand. Hvornår startede vi det game her? Hvor lang tid tog det? Det ved jeg, det tog... 34 minutter og wow. 37. Fuck, man, vi riggede bare de bitches der, men det synes jeg faktisk... G.